skal vi lave et dejligt, kulørt aftenlook for Maybelline. Vi har set det rigtig meget på catwalken. Der har været meget fokus på øjne. Og det er metallic, og det er meget farverige make-upper. Når vi skal arbejde med et lidt mere kulørt aftenlook, kan jeg godt lide at holde huden, som sagt, særlig levende og let og lækker. Huden på kinderne, jeg vil gerne have noget blusher, men jeg vil ikke have, at den bliver for massiv. Så derfor bruger jeg en cremet blusher. Vi arbejder igen med øjets form, men jeg kører den en lille smule mere ud af, så den får en lille bitte følelse af noget cat eye, men uden den er det specielt defineret. Nu vil jeg understrege og lave et meget mere intens cat eye look på Mie. Og det vil jeg gøre med Master Drama. Og jeg vil gøre det på den måde, at jeg tegner ind på den våde linje. Nu vil jeg så tage Big Eyes og bruge den shine og den dybde, der er i øjenskyggen. Og det vil jeg så arbejde oven på min color tattoo. For at understrege det her meget fantastiske, metalliske look, der bruger jeg Master Precise Liquid Eyeliner. Vi arbejder med den nye Big Eyes Mascara, som er en double-ended mascara. Vi har en meget, meget lille vippebørste, som er rigtig god til at komme helt ind til vippekanten. Og så bagefter arbejder vi den med den store ende, for ligesom at skabe fylde og længde.